Vi er nu nået til prikken over i'et hos Hej Nytår, desserten. Jeg vil lige have lov til at præsentere ingredienserne i desserten, som er mango, hvid chokolademus, vanilje parfait, nougatine, romsyltet ananas, citronmelis, sprøde ananas og ananas coulis. For inden min dessert har jeg lavet min mango og hvid chokolademus stå på tallerkenen i 15 minutter for at temperere. Det er nu tid til at anrette. Så nemt kan det gøres. Godt nytår.